的吃。It. I insist. Thank you.
Skal vi ud? Jo. Nej, tak. Det er også meget lækkert. Indtil videre så er jeg den, der er færdes point. Så... jeg ved, hvad jeg skal se senere. Det er verdens undergang. Hvad for en tager Barrow? Du skal bruge pigen det første, hvad jeg får i. Jeg tager nummer 2. Ikke nummer 1, din af. Så hvis jeg får minus point, eller hvis jeg taber den her gang, så skal du drikke min shot. Du blev skubbet væk. Så fik Mio. Og mig? Jeg blev også skubbet væk. Så er det 2 shots, hvis du skal tage. Det var fordi du ikke havde valgt sat mig på den jeg ville have valgt. Bare med rødvin, som der egentlig er rosé. Se folkens, Barrow er smuk. Det er
Det kan I godt lide, kan I ikke? Godt, vi er kørende igen. Lad os lige til det, Børge. 4 1 2 4 Det var meget godt. Se, mine akvariefisk, de lever rigtig godt, ikke? Og jeg brokker mig over det for mig selv, fordi jeg kan ikke lide fisk. Hvad skal jeg gøre? Jeg tabte mine fisk og stjålet mine penge. Okay, gør det. Fordi vi gerne have dig. Jeg får 100 hjælp for det. Så har jeg prøvet at viske i. Bøvs. Nå.
Jeg går efter Justin. Han sagde nej. Fuck ham. På grund af ham er jeg nødt til at tage et shot. Så derfor er jeg ikke fan af Justin Bieber, hvis I nogensinde spørger mig. Prøv lige at trykke på en rigeknap. Og det var om, at du skulle stoppe den til. Du får en stjerne i nummer 10. Nu synger du igen. Og så kommer en mand og tilbyder dig. Tja. Nå, det er alligevel. I sådan er jeg så rart. Hvad er jeg for i dag? Ja. Nødder. Pebernødder? Nej, chilinæg. Chilinæg. Okay. Det bliver så penge. Nu prøver vi kaldet igen. Sexy. Mm. Nå, hvad for en sexy skal jeg gå efter? Vil jeg gerne have lidt længere hår, eller vil jeg gerne have kort hår? Hold da, siger jeg. Hvordan kan du sige nej til mig? Jeg er tydeligvis sexy. Ja. Vi vil være så gode sammen. Ej. Jeg har lige mikrofonen lidt, sådan så vi kan opdage det sådan lidt. Det er en hård opgave at holde den her mikrofon. Jeg ved ikke om I har set det endnu, gutter. Men vi har fået nye mikrofoner i webcam, fordi jeg skulle lege. Og det var planen, at vi skulle livestream. Det kan jeg lige så godt forklare jer nu, mens spørger de vil gå videre. Hvis du drejer lidt mere mod venstre, så kan du også se, hvad du ellers skal vælge. Du kan lande på